Hvis man skal i Goodreader tilknytte sin Dropbox eller vores fælles IUC Dropbox, så skal man ind i den skærm, som jeg har nu. Og i den skærm, der skal man have fat i den, der hedder Connect to Servers, hernede i bunden. Den trykker man på en gang, boink, og så står der Connect to Servers, det var den, vi havde her. Så kan man tilføje en, og man kan redigere den, man har. Men da vi nu skal tilføje en, så trykker jeg på Add, og så finder vi den, vi skal have fat. Der kommer sådan en liste frem. Den, vi vælger, det er Dropbox. Og så den øverste, det er det navn, der kommer til at stå på listen. Så den kalder vi for IUC Fælles. E-mailadressen, det er ikast.ungdomscenter@skolekom.dk. Og så har vi et kodeord, IUC 2011-2012. Og så trykker vi bare på Add, så kører den der nu. Så kan man se, så er den i gang. Og som vi snakker om for lidt tid siden, så var det jo den måde, vi kunne vælge at dele filer med elever på. Så når eleverne får adgang til vores IUC fælles Dropbox, så kan de komme ind på scannede dokumenter. De kan komme ind på de enkelte fag. De kan komme ind på ting, som vi som lærer har lagt ud i vores lærerfolder. Det er ikke sikkert, vi gør det. Og de kan rent faktisk også komme ind på deres egen. Yes. Så nu har vi tilføjet en Dropbox til vores Goodreader. Yes.